Tak fordi du har købt Charities. Du er nu helt konkret med til at hjælpe udsatte børn i Honduras. Som du kan se er Honduras et meget smukt land, men det er desværre også et af de fattigste lande i Mellemamerika, og børn og unge, der vokser op her, har ikke helt de samme muligheder som i Danmark. Der spiller selv ikke lige så meget golf her, som der gør i Danmark, og måske kan det synes som en lille ting at købe en charity. Men faktisk giver det en helt konkret skilling til vores arbejde, og din støtte den er med til, at børn, der er vokset op på børnehjem, kan få jobtræning og kan få en uddannelse. Her på siden der kan du læse nogle historier om nogle af de børn, som du og Charities er med til at hjælpe. Så tak for hjælpen, og tak fordi at din fritid er med til at give børn en fremtid.